efter krigsnederlaget i 1864 diskuterer man igen grundlov, valgret. Og det, der er vigtigt at huske, det er, at dengang havde man to kamre, et landsting og et folketing. Og det forslag, der er oppe, det er, at landstinget, der hvor Grundtvig selv var valgt ind, der skulle være flere kongeudpegede medlemmer. Det var Grundtvig imod. Grundtvig ønskede, at det var folket og ikke kongen, der skulle fylde mere i demokratiet. Ja, jeg har bedt om ordet. Og det er vist, at om jeg nogensinde har følt trang til at bede både Gud og mennesker om ordet, så er det på dette sted i dag og på hele denne rigsdag. Til hertil var jeg aldrig kommet, der som jeg ikke havde, hvad mange ville kalde, en overtro på ordet, på det levende ord, og hvad jeg selv må kalde en særegen tro på, hvad et godt ord kan udrette, når det finder et godt sted, og tillige derpå, at gode ord fandt fra slægt til slægt aldrig bedre sted end i det danske folkehjerte. Ja, jeg tror virkelig, at så godt et sted kan et ord finde, om intet andet sted, så dog på den danske rigsdag, at både regeringen og rigsdagen, eller i det mindste en af dem, kunne lade en sag falde. I det mindste for øjeblikket, som var kommet sin afgørelse så nær som den grundlovssag, vi er sammenkaldte til at vedtage eller forkaste. Og hvor langt end det høje ministerium og det ærede ting måtte være fra at dele denne min tro, så ville de dog næppe tvivle om, at jeg her kun taler, fordi jeg tror. Til der var åbenbart ingen alvorlig, nogenlunde begavet og med rigsdagslivet ikke ubekendt mand, som kunne drives til at afbryde sin alderdoms ro og opbyde sine sidste kræfter blot for at sige et afmægtigt nej til en afgjort sag. Var det virkelig så, som man har sagt? Ja, som man tit nok har sagt. Var det virkelig så, at denne grundlovssag, denne langtrukne og fortrædelige sag, var så fuldstændig drøftet og rengjort, at der ikke var noget nyt at oplyse derom, så de opkogte indvendinger nødvendigt måtte finde døve øren både hos ministeriet og hos tingenes overtal, som ikke blot var stemte for, men bestemte på at gøre en ende på en uhyggelig partistrid, så folket og regeringen endelig engang kunne få ro til efter den ulykke, som har ramt fædrelandet, at arbejde på det almindelige bedste. Ja, var det sådan? Da var min let troenhed på dette sted en sand latterlighed. Men jeg tør sige, at det ikke er så. Det er en mærkelig fejltagelse. Og hvis det ærede ting vil have lidt tålmodighed med sin aldersformand, tør jeg håbe allerede i dag at godtgøre, at der virkelig kommer et nyt element ind i rigsdagsbehandlingen af denne sag, når der kommer en rigsdagsmand og træder i skranken for den uforandrede grundlov af 1849. Og det en gammel rigsdagsmand, som uden at høre til den gamle grundlovs forgudere, dog selv har taget virksom del i dens tilblivelse, og som aldrig har villet høre eller vil høre til noget politisk parti, af hvad navn nævnes kan, medmindre man vil bruge dette øgenavn til hele det danske folk, der unægteligt for at bestå i forhold til de fremmede og til det fremmede altid afgjort må være på sin egen side. Det retoriske begreb, der er i spil her, det hedder ethos, eller talerens troværdighed, eller talerens image. Det kaldes mange ting, men vi retorikere, vi kalder det ethos. Og har man et meget højt ethos, så hører folk efter og accepterer de argumenter, man har. Og det gør Grundtvig her ved at sige,
Jeg var med til at skrive den oprindelige grundlov. Jeg er altså en af dem, der virkelig ved noget om det. I øvrigt, så er jeg aldersformand. Det vil sige, at jeg har været med længe. Og det tredje argument, Grundtvig bruger, det er, ja, jeg står uden for det der partipolitiske ævl og kævl. Så ved de tre ethos-markører, jeg var med fra starten, jeg har været her rigtig længe, og jeg står udenfor, så skaber han en særlig autoritet, det vi kalder ethos. Jeg sagde, der som det ærede ting vil vise lidt tålmodighed. Og skønt jeg tør håbe, at tinget ved, at jeg, som en gammel folketaler, ikke har plejet at sætte tilhørernes tålmodighed på nogen hård prøve, må jeg alligevel udbede mig lidt tålmodighed, fordi jeg kan ikke love at fatte mig ganske kort, fordi denne sag mest betragtet og behandlet som en partisag er kommet til at stå i så skævt et lys, at jeg ikke tør vente uden lidt efter lidt at få den sat og set i sit rette lys. På det nærværende trin af sagen og i dette ting, kunne det vel synes aldeles overflødigt at vise, at det er ingen partisag og kunne aldrig blive en partisag, uden når man alt for sørgeligt vil betragte regering og folk som to modsatte partier. Men for en sikkerheds skyld må jeg dog i forbigående bemærke, at i alt fald nu da vi ser for vores øjne, at det frygtelige parti, som man påstod, måtte til enhver pris, jo før, jo hellere, hindres fra at beherske dette ting. At dette frygtelige parti har med alle sine største anstrengelser ikke engang kunne hævde nogen af sine ledere sæde i dette ting. Nu siger jeg, nu må dog vel de, der virkelig har følt skræk, smile lidt over den, og der til lige over den dårlighed at ville forebygge alle mulige misbrug af livet. Jeg tør da også håbe, at de vil give mig ret i, at der måtte være ganske anderledes overhængende fare for det almindelige bedste, som man skulle lade sig bevæge af til at forandre en grundlov. En grundlov, som det halve folk kæmper for, og det andet halve folk kun af frygt og mismod opgiver. Der måtte altså ved dette ting, som jo skal være anstødsstenen i den gamle grundlov, der måtte, siger jeg, ved dette tings sammensætning være noget ganske andet, der satte det almindelige bedste i overhængende fare. Eller der måtte i det påtænkte nye landsting være en betydelig vinding for det almindelige bedste, som dog hidtil var blevet skjult selv for øjet af den mest velvillige betragter. Dette må derfor undersøges, og jeg skønner ikke rettere, end at den nøjere undersøgelse må især, først og sidst, dreje sig om det spørgsmål, som i det nærværende århundrede og kendeligst i de sidste årtier, stedse er blevet mere brændende. Spørgsmålet nemlig om den almindelige valgret og om dens forhold til folkeligheden og den folkelige frihed. Dette spørgsmål måtte oplyses ikke blot i sin almindelighed, men især, hvad her er hovedsagen, i sit forhold til det danske folk, dets lovlige ret, dets tag og trang og dets brug af friheden. En sådan drøftelse ville da også, netop i dette tilfælde, være dobbelt nødvendig, da har ikke at tale om at indføre den almindelige valgret, men om at afskaffe den. Så vi opfordres nu til at skifte grundsætning. Og oven i købet er begyndt krebsegangen med et splinter nyt landsting, uagtet det er vist, at ved sammensætningen af det landsting, som vi har den ære at udgøre, udøves den almindelige valgret i en så spagfærdig skikkelse, at den vel måtte synes at kunne vente noget, selv i sine modstanderes øjne.
At nu også regeringen må have fundet betænkelighed ved at indskrænke den lovligt bestående valgret, måtte man vel slutte allerede deraf, at det lige fra begyndelsen er blevet os idelig indskærpet, at den almindelige valgret jo ved Folketinget forblev og skulle forblive aldeles ubeskåren. Men det bliver dog først ret slående, at der er en stor betænkelighed ved at indskrænke en lovligt bestående valgret, når man opdager, hvad der hidtil synes at være overset. Hvilken mærkelig forskel, der efter erfaringens vidnesbyrd gør. Enten man, som i England, kun holder igen på gamle indskrænkninger af valgretten. Og selv når man ved tidens tryk nødes til at give efter, dog kun udvider den tommevis. Eller man som i Frankrig under de sidste bourboner, bedrøvelig i hukommelse, prøver på at indskrænke en valgret, som allerede er i folkets besiddelse og har vundet dets yndest. Dette synes så meget mere at måtte vække stor betænkelighed, også hos vores statsmænd, som de ulykkelige bourboners lykkelige afløser. Hvem man vel ikke uden grund anser for øjeblikkets kløgtigste statsmand. Ikke blot roser den almindelige valgret og den udprægede folkelighed, men åbenbart betragter dem som de faste støtter for sin trone, sin magt og sin frihed. Når man derfor har sagt og påstået, ja udråbt over hele landet, at hovedgrunden til at vedtage den foreliggende grundlovsforandring skulle være, at så fik vi ro. Der kan slet ingen alvorlig mening finde der i, med mindre det skulle være meningen, at en skønt en sådan indskrænkning af den lovligt bestående valgret hos et hvert andet folk nødvendigvis ville vække en meget farlig og uophørlig uro, ville det dog være anderledes her. Og det føjelige og fredelige danske folk ville dog sikkert slå sig til ro, når de så, at der ikke var bedre vilkår at få. Det at komme med eksempler, det afgør tit sagen. Og det grund, vi gør her, det er at komme med eksempler. Hvad har man gjort i Frankrig? Hvad har man gjort i England? Og ved så at fortælle om det, så står det tydeligt for tilhørende, hvad kan vi lære af det? Så eksempler fører og forfører. Og som Grundtvig refererer det, så er det jo gået galt både i England og i Frankrig med at indskrænke valgretten. Så derfor skal den ikke indskrænkes, den skal nærmest udvides. Men det retoriske trick, det retoriske redskab, det er eksemplet, de fører og forfører. Jeg skal ikke her tale videre om, at det jo ville være en stor synd netop at fratro et så føjeligt og fredeligt folk sin valgret, som det aldrig havde misbrugt, og som der ikke var nogen rimelighed for, at det nogensinde ville misbruge. Thi, efter min tanke nytter det ikke at ville blande politikken sammen med moralen. Men jeg må dog indskærpe, skønt det er ganske sandt, at det danske folk i en række af århundreder har været så overvældet fredeligt, at det nøjes med en rolig død, når de ikke på skikkelig måde kunne få et roligt liv. Jeg må indskærpe, siger jeg, at skønt det virkelig således har været tilfældet, så kræver det dog en nøjere undersøgelse, om man tør vente det samme herefter. Eller om ikke i dette folkelighedens århundrede, også det danske folkeliv er vågnet med kraft. Og om ikke netop betragtningen af et ufolkeligt landsting, virkning til at kvæle enhver folkelig livsrørelse, om ikke netop det vil nøde folket til at se, at hvor kær man end har den dagligdags ro og mag, så kan man dog også købe guld for dyrt. Så må man dog hellere, når det skal være, en stund stride hardt for livet, end kun have valget mellem strådød og selvmord. Jeg har nok hørt, at det kun skal være det landsting, som det forrige ministerium krævede, der kunne befrygtes at ville stå i en sådan fjendtlig stilling til folket
og Folketinget og den almindelige valgret. Og at det på ingen måde er tilfældet med det landsting, som efter overenskomsten nu står på dagsordenen. Men hvis så er, der tør jeg sige, der må forslaget anderledes undersøges og klares oplyses, end det hidtil er sket. Ti, som det nu foreligger med det nye landstings indviklede og kunstlede valgmåde, kan hverken folket eller jeg finde andet rimeligt, end at der bestandigt ville være et født overtal, der stod skarpt imod folket, imod alt folkeligt, og den almindelige valgret. Og hvilken ubodelig skade dette ville være for land og rige, synes nu vel at være overset. Men det er jo åbenbart indlysende, så snart man betænker, at vi her hos os ikke har de bestemmelser, som man, så vidt jeg ved, har alle andre steder, hvor der er tokammersystem. Vi har hverken en forenet rigsdag eller noget andet lovligt middel til, selvom konge og folk derom var aldeles enige, at tvinge et privilegeret og hårdnakket landsting.